god aften og velkommen til lokale nyheder fra København og omegn, hvor vi skal til danseundervisning for kommende erhvervsledere og have en smagsprøve på en god gammel Grand Prix-kending. Netværk og atter netværk. Vi besøgte netværket Morgendagens ledere til en snak om dans, livsglæde og netværk. Der var både konsulenter, ejendomsmælere, en enkelt tarotkortlæser og et hav af coaches samlet på Café København i Hillerød i dag. Og selvom snakken gik livligt, så handlede det om andet og mere end bare at hygge sig. Det er morgendagens ledere, der samles her hver tredje uge. De er sådan lidt dem, der gerne vil noget ekstraordinært med deres firma, skabe nogle nye relationer, for vi skal have brugt alting for at lave alle de relationer, som vi overhovedet kan få. Og det gælder jo om at kende mennesker nu om dage, så man kan lave noget god forretning. Anne-Kate Ørstrøm er arrangør af de tilbagevendende møder. Og i dag skulle morgendagens ledere bydes op til dans. Det foregik ved René, ham fra Vild med Dans Christensen. Ham havde Kate mødt, gennem et netværk. René Christensen bruger dansen til at bibringe livsenergi og fokus gennem bevægelse. Coaching by motion. Det er helt sikkert noget, at tage med sig både til hverdagen og til dine arbejdsdage og til dine kollegaer og sprede, kan man sige, få folk til at sprede noget livsglæde og få noget mere energi, så man ligesom får mere lyst til at arbejde og yde noget mere på arbejdspladsen. Og det så lystigt ud, da morgendagens ledere netværkede sig afsted af sambaens vildre veje. Trin for trin, frem og tilbage og fra side til side. Det giver jo nogle oplevelser, hvor vi griner lidt sammen, og alle sammen er bambier på glat is. Så det giver lige en anden indgang til at kunne snakke med hinanden bagefter. Ledernetværket har afdelinger i Syd- og Nordsjælland samt i Nordjylland. Og selvom møderne dybest set handler om at lave noget god forretning, så virkede lederne oprigtigt løftede efter at have tosset lidt rundt på dansegulvet. Det har noget at gøre med, at man er afslappet. Det har noget at gøre med, at man er et helt menneske. At man måske ikke lige er den bedste til at danse, men man er måske god til noget andet. Men det handler om at få noget at snakke om og få rørt sig og få vist, at vi er mennesker all around. I dag kunne man opleve